Move it. Throwing smoke. Too slow. Flashbang. Grenade out. Smoke. Ja, jeg tror jeg bare, jeg skal lade være med at spille andet end MVP. Ja. Ah, short and low, they still need them. One guy short, two guys short, three guys short. Mid to B one. Lower, okay, lower down. Oh, der er ud til højre, Højre. Window, B side. Jeg ved ikke, der kommer måske en til højre. Nu skal jeg lige vente på bazooka, bare. Hvor er det, du skal? Window one. Dolls! Defusing. Mid. Okay. Åh, oh, good eyes to that. Well played. Instant vote kick. Og du joler bare ind, sådan ikke noget med at kigge på, kigge om der er nogen ved bil eller noget. Nej, nej. Jeg kunne høre en plantet, jeg kunne høre, der var en oppe ved vinduet, jo. Så var det jo bare fyre. Jeg vidste ikke lige, hvor den sidste var. Det havde jeg ikke lige taget højde for. Også irrelevant, kan man sige. Ja. Så langt tænkte jeg ikke lige. Nice, we get the...